Nu har vi så gået rundt på Christiania i næsten 2 timer, og vi har ikke snakket med nogen endnu. Desværre. Der er mange besøgende, men christianitterne, de virker sådan lidt svært at komme ind til. Ja, så nu har vi valgt at interviewe nogle duer. Hvordan er det at være due på Christiania? De siger ikke så meget. De spiser. Smager det godt? Hvad vil du sige til, hvis Christiania blev ryddet? Jeg tror ikke, de gider at svare. Hej. Asger og Rasmus, nu vil vi gå ud og lave noget seriøst. Ja, sådan. Så har vi fået vores første interview med en christianshavner. Og det var 2 sekunder efter, vi slukkede for vores duevideo, så det er helt perfekt. Vi er ret glade lige nu. Det var en christianshavner, vi ikke kendte. Så det er den første person, vi har snakket med, som vi faktisk ikke kendte i forvejen. Så det er helt super, og nu vil vi gå ud og finde nogle flere christianshavner eller christianitter, eller nogle besøgende. Dem har vi også nogle spørgsmål til. Og vi skynder os videre. Og så ligger flere glade videoer, får vi lavet, når vi får snakket med nogle mennesker, så vi kan komme ind i varmen igen. For det er 10 sekunder. Det er nemlig rigtigt. Hej. Hej.